Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så skal vi handle. Vi er lige kommet ned på skiferien. Vi har lige stået lidt på ski. Nu skal vi ned i ICA for at handle. Vi har lige skrevet en lille indkøbsliste. Så vi ses ned i ICA. I said I wanted more. I did not get the pressure. Hearts are back together. And if that's true, you know just how to taste me. Vi er nået til ICA nu. Ja. Lige derovre. I kan måske ikke lige se det. ICA. Så jeg har lavet en indkøbsliste. Så derfor det tog lidt længere tid. Og der var lidt prop. Min flætninger holder det meget godt. Det ses inde i ICA. Nu er vi inde i ICA. Der er lidt akavet at finde, fordi der er rigtig mange mennesker. Så jeg opdaterer lige, når vi har fået lidt flere ting. Jeg har lige taget min hue af, men jeg var bare lidt det, jeg skulle sige. Via den hue, ja. Vi har indtil videre fået nogle ting i, som ja, vi finder flere ting. Jeg leder lidt efter æbler, men jeg kan ikke finde dem. Jeg vender lige spændende at finde dem. Jeg har fundet æblerne. De er gode, altså. Jeg skal bare finde dem. Jeg skal bare tage 3 af dem. De 3 gode. Den der. Den her. Wow. Og denne her nok. Nu skal bare det her nok veje. Jeg finder noget for æbler. Citroner. Check. Nu skal vi have brød. Sorry, hvis I kan høre mig. Der er også meget mange mennesker, så ja. Nu skal vi have lidt frugt. Jeg tror... Jeg vil gerne have mango. Eller vindruer. Vindruer og mango, tænker jeg nok. Skal vi ikke have gulerødder? Nej, det tror jeg ikke, hvad? Gulerødder. I kan lige se i kasse logo. Det er der. Rød skrift. Nå, men vi skal finde mango. Far, mango er over på den anden side. Så nu har vi masser af frugt. Ja. Nu har vi parmesanost. Nu kigger jeg efter skumfiduser. Fordi det skulle vi have skumfiduser. Jeg kan ikke helt finde dem. Det der er sådan nogle orange. Nej, det er ikke skumfiduser. Jeg vender tilbage, når jeg finder dem. Eller ikke. Jeg har fundet marshmallows. Se, marshmallows. I indkøbskurven med den. Wee! Nu skal vi have ost. Nu diskuterer vi om chips. Så. Er det dem? Vi har fundet dem. Indtil videre har vi fundet en del. En masse. I kan måske lige se nogle af det her. Så ja. Jeg ved ikke, om I kan se noget. Ja. Vi finder lige smør. Nu skal vi betale. Så ja. Vi har fået en helt masse ting. Ej, skal vi ikke have Polly? Skal vi ikke? De blå, de er bedst. Men jeg vil have de blå. Så ja, vi vender tilbage, når vi er, fordi jeg er meget langt. Det er videoen. Vi er stadig i køben, fordi det tager 400 år at stykke til at betale. Fordi der står mange mennesker. Et skridt er vi rykket frem. Der er gået seriøst 10 minutter seriøst. Vi vender tilbage, når vi er i bilen. Og det værste, der er ikke engang musik i butikker, det plejer altid at være derinde. Det er der ikke. Okay, nu er vi kommet ud af ICA, og det er blevet stenmørkt. Det var noget af et kaos. Der var mennesker over det hele, og fået så meget hovedpine. Nu skal vi bare ind i bilen. Vi har fyldt godt op. Altså, ja. Vi ses derhjemme, når vi har fået pakket ud af alt det der. Som sagt, vi brugte 15 minutter på at stå i kø ind til ICA for at få betalt. Og shit, man, jeg får hovedpine. Men det er også klart, fordi jeg ved godt, at jeg så ikke skal hjem. Men nu skal jeg lige sige det, at
alle det første sådan, næste dag, at alle kommer på skiferie, det vinterferien. Og så skal alle sådan nå at få handlet og sådan noget, så det bliver meget proppet. Ja, lad os ses derhjemme. Med. Ja, det er glat. Meget glat på vejene. Ja, han kører bare til ham. Taxa. Nu skal vi bare tingene ind i værelset. Så ja, hvad er det? Endelig tilbage på værelset. Det var sådan et kaos, fordi der var så mange mennesker, jeg fik så hovedpine. Og vi endelig kommer tilbage på hotellet. Nu ligger jeg lige sådan. Så var det i dag. Så vi ser bare. Vi ses i næste video. Adios.